så er vi en tur i Stensbæk Plantage. Der kom lige to hunde. Det er bare et fedt område, prøv lige at se her. Masser af bakker og tæt skov og alt muligt lækkert. Det er ikke sikkert, at vi lige får gået hele turen. Det ser ud til at være en meget, meget stor skov, det her. Og vi har jo en valp med, så det skal man vise hensyn til. Men nu går vi lidt, og så ser vi, hvad det bliver til. Vi ses.